Oprindeligt så blev den egentlig skrevet som et bidrag til Melodigangbriget. Den blev bare aldrig ansat. Til gengæld dukkede den op på musikskolen i forskellige forklædninger og var i en lang periode et stort internt hit. Så lad os få alle aftens kunstnere på scenen sammen med All Star Big Band til slutsang. Er der nogen sanger også til stede? Ja, der... Hov, der var en der. Kom endelig ind. Safir. Hanne! Skal vi ikke lige præsentere forfatteren? Hanne har skrevet teksten. Og Hanne synger for. Thank you.